Hej og velkommen til. I dag der er vi her i Videbæk i Vestjylland, hvor vi laver en samleauktion. Og jeg vil faktisk godt lige præsentere jer for lidt nyheder her på samleauktionen i Videbæk. Det er blandt andet den her helt nye store kompressor med 4 styk 0,75 hestes motor på. Den giver faktisk 400 liter i minuttet og er 150 liter stor. Her i Vestjylland der vil man nok betegne den her som en rigtig kraftig kompressor, som nok kan rykke skinne af kakao. Udover det, så har vi motorkranen her. Den kan faktisk løfte 1 ton, når vi er helt herinde. Og den er med manuel pumpe her. En rigtig fin motorkran. Sidst men ikke mindst, så har vi en værkstadsvogn med 7 skuffer. Den her den er lidt anderledes, fordi at den er ekstra høj. Den er faktisk 96 cm heroppe i bordet. Og det gør altså, at også selvom at man er lidt højere end en meter og ikke så høj, så har man en god arbejdshøjde på bordet her. Den er med 7 skuffer med værktøj. Vi kan godt lige prøve at åbne den en gang her og kigge, om der er nogle slagtoppe og nogle forskellige toppe og skraldenøgler her. Det ligger nede i noget formstøbt skum, så det ligger fast, også selvom man lukker det lidt hårdt. Det er egentlig det, jeg har lige at fortælle jer. Følg med på kataloget her. Vi ses. Hej hej.